Jeg hedder Kamma, og jeg har haft Lars' hold her i efteråret. Jeg underviser i alle mulige ting, som jeg godt kan lide. Og så også ting, som jeg tror er meget vigtige for unge mennesker at vide om den verden, vi lever i. Det vigtigste, synes jeg, er, at eleverne går fra mine fag med så meget viden som muligt. I learned a lot, yeah. I learned especially how to actually have a discussion and like how to have a proper discussion without actually fighting. I was just really good at teaching that, actually. Jeg synes, deres viden skal også være med til at kunne udvikle deres personlighed og deres identitet. Så jeg kan godt lide, altså når man øger forståelsen af, hvem man selv er, så får man også et andet perspektiv på verden, og når man får et nyt perspektiv, noget ny viden om verden, så får man også noget at udvikle sin personlighed med. Så jeg elsker den måde, at man kan få det individuelle og det globale ligesom til at spille sammen. Highly social people, and we cannot get through life independently. You have to be willing to talk about life. Generally, Lars's classes and Lars specifically sort of helped me strengthen like my point of view. He sort of gave me a foothold in the existential crisis that made me come here. Han er skide sjov, og han er en fed underviser, fordi han er meget sådan... man er meget i øjenhøjde med ham, når han underviser. Han er ikke sådan... Han snakker ikke ned til os og sådan noget, så... Ja, jeg kan mega godt lide os. Jeg synes, det er fedt at have hans timer. Jeg kan godt lide begrebet tænketank, at jeg prøver at tage eleverne væk lidt fra den her vante klasseværelse-ramme-opsætning, hvor man ligesom har læreren, der underviser eleverne. Jeg kan godt lide, at vi prøver at gøre tingene sammen, så at eleverne sætter deres egen viden og deres egen interesser på spil, og vi så ligesom hjælper hinanden med at blive klogere. Jeg havde et subject last year. It was called Globally What's Up, and the interesting thing about that subject was Lars should have sought to engage the students as well, so it didn't really become a lecture. Det føles som om, at han lige så meget tager vores holdninger og vores synspunkter ind, lige så meget som vi tager hans synspunkter og hans holdninger ind. What do you think about? Could I have some comments on from this? Jeg kan faktisk helt godt lide bare at høre Lars fortælle, fordi han har bare nogle spændende synspunkter og fortæller nogle gode historier. Og det handler ikke om at nå frem til en bestemt facit. Altså når man undersøger verden, det er ikke ligesom at regne et stykke matematik ud. Men det er at blive ved med at undersøge tingene. Man bliver ikke færdig, og den her fornemmelse, den her, synes jeg, fede fornemmelse, at man aldrig nogensinde bliver færdig. Man kan blive ved at undersøge tingene. Den vil jeg gerne viderebringe til eleverne, fordi det synes jeg er noget af det, der er med til at give livet mening. It's not a textbook where you just read and have to write what other people think, but where we say what we think. He just lets us talk. And then he brings on like different kind of views, and then we talk about them and discuss them. We like kind of like evolve our thinking every class. Jeg vil helt sikkert anbefale folk at vælge Lars' fag, fordi det er bare vildt spændende, og det er nogle ret vilde emner, som vi også ligesom diskuterer og snakker om. That was extremely brilliant.